Germanische Heilkunde vil vise os vejen ud af dette åndelige månelandskab, tilbage til vores intuitive, individuelle evner, til den naturlige, biologiske sameksistens med alle levende væsener, som vi har mistet. Dr. Ryke Gert Harmer. Germanische Heilkunde og lære. Gang på gang bliver vi mødt med ønsket om, at læger skal kunne blive uddannet i overensstemmelse med Germanische Heilkunde. Dog mener vi ikke, at dette ønske kan imødekommes på nuværende tidspunkt. Vi vil gerne sætte ord på vores holdning. Vi, mennesker i vor tid, fødes ind i et junk-samfund og vokser op i det. Det var Dr. Harmer selv, der prægede dette begreb. Vores tanker og til dels også vores følelser formes allerede i barndommen af overbevisninger og dogmer, der strider mod vores oprindelige biologisk betingede levemåde. Kun få mennesker er fuldt ud bevidste om dette. Men selv om vi har en fornemmelse for det, betyder det ikke, at vi kan sige os helt fri for denne ubiologiske konditionering i vores måde at leve, tænke og reagere på. Det er derfor, at vi, som en helhed bestående af psyke, hjerne og organ, meget ofte reagerer, så at sige, unødvendigt med biologiske specialprogrammer, SBS, fordi vi bærer disse forkerte, dybt rodfæstede overbevisninger i os, hvilket fører til en fejlagtig fortolkning af vores oplevelser. Og fordi vi lever i et junk-samfund, hvor en ikke-biologisk fremmedartet levemåde påtvinges os. De såkaldte læger og såkaldte terapeuter er ingen undtagelse. De er også født i det samme junk-samfund, som alle andre mennesker. Og også de er vokset op i det, og er også underlagt falske overbevisninger. Og på grund af deres såkaldte medicinske uddannelse, er de faktisk endnu mere påvirket af det end andre mennesker. I det følgende bruger vi bevidst formuleringen lægemenneske. Det er ikke vores egen, men kommer fra folk, der har skrevet spørgsmål til os. Altså, hvordan skal et konventionelt uddannet lægemenneske kunne behandle andre mennesker i henhold til Germanische Heilkunde, når dette lægemenneske ikke selv har forstået Germanische Heilkunde i sin helhed, og på ærlig vis har efterprøvet det på sig selv og sin familie. Først når et lægemenneske har forstået Germanische Heilkunde for sig selv og sin familie, og har verificeret forskellige biologiske specialprogrammer på sin egen krop i løbet af mange år, vil han muligvis også have opnået evnen til at være til nytte for en person, der søger hjælp. Men straks opstår det næste problem. Kan et lægemenneske, der har erfaring med Germanische Heilkunde, overhovedet være til nytte for et andet menneske, hvis dette andet menneske ikke selv kender til Germanische Heilkunde, og selv stadig er fastlåst i den unaturlige tankegang og levemåde af vores junk-samfund. Og hvis der ydermere hersker en energi af frygt og panik over alt omkring patienten, og selv hvis denne person måtte ønske at træffe beslutninger i overensstemmelse med Germanische Heilkunde, ville ingen i hans netværk kunne støtte ham. Når det er sagt, så har vi slet ikke forholdt os til lovlig udøvelse af lægegerningen i henhold til Germanische Heilkunde. I vores junk-samfund er det forbudt for et hvert lægemenneske at anvende Germanische Heilkunde. Her risikerer en læge at miste sin lægeautorisation og blive udsat for mange repressalier. Dette lægemenneske vil straks blive anklaget for mord, hvis en af hans patienter uheldigvis skulle dø. En sådan risiko vil ingen lægemenneske tage. For det er kun inden for den konventionelle medicin, at patienter kan dø i hobetal af lægebehandlingen, uden
at patientens læge bliver holdt ansvarlig med strafferetlige foranstaltninger eller trusler fra statens side. I de 40 år, der er gået siden opdagelsen af germanische Heilkunde, har en række uddannede læger beskæftiget sig med Dr. Hammers videnskabelige resultater. Hvor er de forsvundet hen? Hvorfor har vi igennem årene ikke opnået en hær af læger, der ønsker at hjælpe i overensstemmelse med germanische Heilkunde? Hvad har ændret sig efter Dr. Hammers død? Nogle hævder, at folk gradvist er ved at vågne op, og at der også er læger blandt de opvågnede. Ja, det kan sagtens være tilfældet. Men selv disse opvågnede læger skal først finde vejen til germanische Heilkunde, forstå germanische Heilkunde og verificere den germanische Heilkunde på deres egen krop. Først herefter kan det lykkes, at deres gamle overbevisninger og dogmer ikke kommer i vejen for deres arbejde med germanische Heilkunde, eller gør det helt umuligt. En lang vej med nytænkning og omlæring venter foran dem. Hvis dette rent faktisk lykkes, kan de være der for andre, hensynsfuld og fuld af respekt for det levende menneske. Dr. Hammer har flere gange forsøgt at praktisere germanische Heilkunde på private klinikker. Han grundlagde endda et universitet i Norge, Universitet Sandefjord, for germansk ny medicin, naturlig kunst og levemåde. Da Dr. Hammer gik i eksil i Norge, var det med ønsket om at fremme germanische Heilkunde i et land, der angiveligt var mere frit. Han ønskede at kunne praktisere og undervise. Derfor ansøgte han om tilladelse ved Statens Helsetilsyn og Helsedirektoratet i Norge. Men ansøgningen blev afvist, og Dr. Hammer blev stemplet som en uansvarlig person. Som følge heraf indledte Dr. Hammer en retssag, da han, juridisk set, kun kunne betegnes som uansvarlig, hvis det var bevist, at germanische Heilkunde var forkert. Lægeforeningen ville være nødt til at føre bevis for deres beskyldning, ellers ville det være ren og skær bagvaskelse. Men retssagen var endnu en gang en farce, og uden nogen form for bevisførelse afslog dommeren ansøgning uden mulighed for appel. Sideløbende med retssagen viste norsk tv, som det er sket mange gange før i andre lande, hver eneste dag udsendelser med formål at miskreditere Dr. Hammer med de samme gamle påstande om, at han var en kriminel, der var blevet frataget sin lægeautorisation, og at han havde siddet i fængsel osv. osv. Og selvom Dr. Hammer grundlagde et universitet, hvor han ønskede at praktisere, undervise og forske i samarbejde med forskere fra forskellige fagområder, heilkundige, fysikere, matematikere, musikere osv., var det i sidste ende alligevel ikke muligt. For uden at have autorisation til at praktisere, kunne man ikke behandle patienter, og uden patienter kunne man ikke undervise i germanische Heilkunde eller forske tværfagligt, sådan som Dr. Hammer havde ønsket sig, og hvilket krævede et universitet. Universitetet i Sandefjord blev lukket ned meget kort tid efter grundlæggelsen. Derudover blev Dr. Hammer truet med bødestraf, hvis han ikke straks fjernede hjemmesiden for Sandefjords Universitet fra internettet. Indtil sin død forsøgte Dr. Hammer at få germanische Heilkunde anerkendt ved domstolen. Den sidste retssag fandt sted den 7. februar 2017, få måneder før han døde i Sandefjord. Men alle hans forsøg mislykkedes på grund af det system, som hersker. For at få en dybere forståelse af hans kamp, anbefaler vi, at du læser bogen Einer gegen alle, en mod alle, som kan fås på tysk og russisk.
Nu vil vi vise jer et uddrag fra en tv-udsendelse, hvor Dr. Hammers succes bliver præsenteret i officielle statistikker. Walter Mendel, Dr. Hammers advokat i tysk tv 1997. Der Bundesgerichtshof hat also in einer Entscheidung, die ich hier habe, festgestellt, dass von Wissenschaftlichkeit der Krebsbehandlung nach schulmedizinischer Art überhaupt keine Rede sein kann. Es ist eine Krankheit, deren Herkunft Sie nicht kennen, deren Entwicklung Sie nicht kennen, deren Verlauf Sie auch nicht positiv, nachvollziehbar, reproduzierbar beeinflussen können. So der Bundesgerichtshof. Und was die Erfolge der Schulmedizin betrifft, kein Indiz für Effizienz schulmedizinischer Krebsbehandlung, 1979 der Deutsche Bundestag. Punkt 1. Punkt 2, Professor Abel, Biostatistiker an der Universität Heidelberg, wie gesagt, Spitzeninstitut der deutschen Krebsforschung. Er kommt also zum Ergebnis, dass über alle Krebsarten hinweg, die Mortalität gegen 90% geht. Das heißt, 100 Leute werden schulmedizinisch Krebs behandelt. Nach Ablauf von etwa plus minus 5 Jahren sind 90 davon tot. Dr. Hammer hat ja in Österreich behandelt. Es gab so ein Zentrum in Burgau und die dortige Patientenkartei ist gerade von den dortigen Ermittlungsbehörden beschlagnahmt worden. Belief sich etwa 6.000 oder 7.000 Patienten. Zeitraum 7, 8 Jahre, 9 Jahre bis heute. Sämtliche Patienten sind aufgesucht worden von den österreichischen Ermittlungsbehörden. Von etwa 6.000 Patienten aus der Kartei haben die Polizeibeamten etwa 5.000 lebende Menschen angetroffen. Also ein unschätzbarer Dienst am Werk Hammers, 70-80% aller Patienten, die dort behandelt worden sind, nach vielen Jahren überleben. Und das sind Zahlen, die erreicht die Schulmedizin mit herkömmlicher Krebsbehandlung schlicht und einfach nicht. Der Patient kann ja nicht gezwungen werden, etwas zu tun, was der Arzt möchte, sondern das wird ja gemeinsam auf freiwilliger sozusagen Vereinbarung festgelegt. Hvad var resultatet af denne overvældende succes dengang? Hvad skulle være anderledes nu? Hvorfor tror nogle, at det, som Dr. Hammer indtil sin død ikke lykkedes med at bryde igennem med, pludselig skulle være muligt nu? I må ikke misforstå os. Selvfølgelig ville vi også sætte pris på læger, der kan hjælpe os i en nødsituation. Det hersker der ingen tvivl om. Fordi vi nogle gange faktisk har brug for klinisk hjælp under forløbet af et formålsbestemt biologisk specialprogram, SBS, dog kun gældende 2-5% af de berørte personer ifølge Dr. Hammer. Men dette forudsætter, at de berørte personer har kendskab til germanische Heilkunde og så vidt muligt lever i overensstemmelse med denne viden. Desværre er det på nuværende tidspunkt stadigvæk umuligt, at vi kan få den nødvendige klinisk hjælp i overensstemmelse med germanische Heilkunde, når vi har brug for. Princippet, kongen er død, længe leve kongen, fungerer ikke, når vi kigger på vores praktiserende læger i dag. De sande heilkundige er endnu ikke født, men når de fødes, så kan de vokse op med germanische Heilkunde og leve i overensstemmelse med denne viden i deres daglige liv. Først derefter vil disse heilkundige have en tilstrækkelig stor erfaring til reelt at kunne hjælpe andre mennesker. Indtil da må vi hjælpe os selv så godt vi kan. Det betyder, at der ikke er nogen vej udenom at tage ansvar, og det forudsætter, at man sætter sig grundigt ind i germanische Heilkunde og efterprøver den på egen krop. Med denne viden kan vi reducere behovet for klinisk hjælp til et minimum. Med denne viden lærer vi at leve i harmoni med vores biologiske kode og naturens love. Med denne viden skaber vi små frø
og derved grundlaget for en ny måde at leve sammen på i et samfund, der ikke længere er fjendtligt indstillet over for os og ægte heilkundige vil vokse op. Men så længe de fleste mennesker ikke er suveræne, og så længe størstedelen af befolkningen ikke har hverken viden om eller erfaring med germanische Heilkunde, så kan vi ikke forvente, at en suveræn stat pludselig opstår af sig selv. Grundlaget for et naturligt samfund kan kun skabes af modne og suveræne mennesker. Det er altafgørende, at mennesker forstår, at håbet om hurtig hjælp udefra er en illusion, ligesom det er at håbe på, at vi hurtigt kan uddanne læger, der kan hjælpe os i en nødsituation. Det er afgørende for ens overlevelse at tage sin egen skæbne i egne hænder, at genlære at tage ansvar for sig selv, og at lære igen at være uafhængig og selvstændig. Det er vores mål, og det indebærer, at vi tænker i generationer. Det forstår modstanderne af germanische Heilkunde. De tænker i generationer. Vi er nødt til at lære at tænke sådan igen. Ved første øjekast er denne vej ikke populær, og den fører dig ikke til rigdom, hvis rigdom defineres ved at tjene flere penge. Men ved at lære at tænke sådan, vil germanische Heilkunde sprede sig på lang sigt. At agere selvstændigt er det første vigtige skridt i implementering af germanische Heilkunde. Det at lade sig behandle passivt findes ikke i germanische Heilkunde. Patienten, eller rettere sagt den pågældende person, er chefen for forløbet, som Dr. Hammer altid husker os på. Og det er ikke uden grund, at Dr. Hammer valgte udtrykket chefen for forløbet. Dr. Hammer gentog gang på gang, at germanische Heilkunde ikke er et værksted, der udglatter og reparerer den konventionelle medicins fejlbehandlinger, og germanische Heilkunde bør på ingen måde opfattes som et eller andet slags reparationsværksted. Søgen efter hjælpsomme terapeuter og læger er en fælde. Selv om det er fristende, fører det os i den forkerte retning og væk fra den faktiske implementering af germanische Heilkunde i vores familier, som er selve kernen i vores samfund. Som Dr. Hammer altid sagde, germanische Heilkunde er ikke mulig uden en retsstat, og en retsstat er ikke mulig uden germanische Heilkunde. Uanset hvor denne retsstat måtte ligge, skal det blot være en ægte retsstat, uden en stat i staten, uden mafia, uden frimurloger og religiøse institutioner inden for staten, uden propagandamaskiner, der tilhører staten i staten. En stat altså, hvor alle mennesker reelt har samme rettigheder, samme værdighed, samme frihed. Citat fra Dr. Hammers brev den 21.12.2007. Geniet og det store mennesker, Dr. Ryke Gert Hammer, en kæmper og en vis læge er gået bort. Nu er det vores tur, os, de almindelige mennesker. Kun vi kan bane vejen for gennembruddet af germanische Heilkunde og derved for en retsstat. Og vi gør det ved at lære ærligt om germanische Heilkunde og ved at leve i overensstemmelse med denne viden. Ich lieb dich, mein Mädchen, seit 20 Jahren, seit mich dein Mund geküsst.
seit damals wir beide Studenten waren und die kleine Kapelle bei Nacht uns gegrüßt. Mädchen, mein Mädchen, seit die kleine Kapelle